gentagelse er rigtig vigtigt. Gentagelse er det, der får en skill, når vi snakker life skills, fra vores korttidshukommelse, hvor I forstår den teoretisk, og sådan helt ned i langtidshukommelsen, hvor det bare ligger på ryggraden. Det er gentagelser. Kan I huske Karate Kid? Jeg viste den til nogen forleden. Wax on, wax off, ikke? Han gør det så mange gange. 4 dage, ikke? Og så sidder det på ryggraden. Så derfor vil de her træninger, også, I vil begynde at mærke, at de vil også bære præg af, at jo mere vi gentager nogle ting, frem for at I bare dismisser og siger, åh, det ved jeg godt, det der, ikke? Ja, men kan du bruge det? Det er det, der er vigtigt, ikke? Så what, at vi ved ting, ikke? Det her med ego og essens, det er noget af det sværeste at mestre. Selv Gandhi havde problemer med det. Altså, mener, hallo? Så har vi måske også. Så det der med, at jeg vil invitere til i dag at være åben over for, at når I hører noget, som I har hørt før, så sig, hvad er det, jeg ikke har hørt om det her før? Hvordan kan jeg tage det til et nyt niveau og skubbe det her endnu længere ned i min hukommelse og ind på min ryggrad, så jeg kan mestre det i hverdagen? Eller spørger jeg selv, i hvor høj grad mestrer jeg det her i min hverdag? Fordi ultimativt så handler det om forståelse. Dyb forståelse af ting. Når vi har en dyb forståelse af ting, så bruger vi dem bare. Samme der sker, når vi kører bil, og vi har kørt bil et stykke tid. Jamen, hvis der er en, der kører ud foran os, så reagerer vi bare. Heldigvis. Før vi overhovedet når at tænke over det. Forestil jer, det var sådan med jeres kommunikation. Pludselig kommer gående. I bliver angrebet, rent kommunikationsmæssigt, i en eller anden sammenhæng. Hvad sker der med vores ego, når vi bliver angrebet? Klar til kamp. Altid. Altid klar til kamp, ikke? Og hvis vi lige der kunne gøre noget andet, ikke? Ligesom i bilen, at vi bare kan bringe vores essens frem. Lige der, hvor vi har allermest brug for det. Ikke? Og an på, hvor hårdt pres I har været under for nylig osv., men det er den skill, og det er det, der er svært. Det her, det vil folk betale millioner og milliarder for at mestre. Fordi det er så svært, og det er på tværs af kultur og aldersgrupper, det er lige meget. Ikke? Det er der, vi får ødelagt allermest i vores liv. Det er, når vores ego får frit løb, og får lov at herre, og gå lidt bananas, ikke? Og så står man bare der bagefter og kigger på alt det, man har fået ødelagt. Shit, så skal der ryddes op.